så er jeg faktisk startet til senior dating. Det er sådan en app, hvor man swiper. Ja, swiper. Og jeg synes, det er på tide, at det er også kvinder, der ligesom sætter dagsordenen, ikke? Tager skeen i den anden hånd. Jeg griber i egen barm. Ja, så skal du godt nok have lange arme. For en gang skyld må vi som kvinder gerne sige noget, og det vil vi gerne bruge vores lille platform til også at få sagt nogle ting, som vi synes er vigtige, og både gøre det med humor, men også med noget skraldebang. Ja, skraldebang er et godt ord. Ja. Jeg synes ikke, at vores forskning primært er lavet for kvinder. Slet ikke. Den er lavet for alle. Så det er både for mennesker, der har levet et liv, og for mennesker, som er nye i livet, kan man sige. Ja. Men det er jo muligt, at der er nogle kvinder, der måske vil blive draget lidt mere af, at vi er to kvinder, der har nogle ting at sige. Ja. Men jeg tror også, der er mange mænd, der måske synes, det er lidt befriende, det vi har lyst til at sige.